kender I det, at man gerne vil se en film, men man ved ikke, hvilken man skal se. Og fordi man har så mange, så gør det jo ikke nemmere at bare vælge en. Det skete for mig den anden dag. Jeg valgte den tilfældigt for hylden, og det blev Highway. Ja, jeg har ikke... jeg kendte ikke rigtig noget til den. Så den blev sat i og set. Det er en road movie, kan jeg så oplyse. Hvor, altså for det første, så har den jo det imponerende cast. Jared Leto, Jake Gyllenhaal, Selma Blair, John C. McGinley og Jeremy Piven. Det er faktisk ret imponerende af så lille en film. Dog skal det siges, at den er fra 2002, så det er før de blev sådan rigtig kendt, mange af dem. Det ender jo ikke på, at de er kendt nu. Nå. Filmen handler om, at Jared Leto, han har sex med den lokale mafia-bosses kone. Det er jo ikke skide smart. Så de får dem på nakken, de stikker af fra byen, og ja, så bliver det en road movie. Jake Gyllenhaal er hans partner in crime, kan man sige, så det er dem, der stikker af. De snyder Jeremy Piven, som er drug dealer for en masse penge, så ham får de også efter sig. Men mens de så er på vej til Seattle, hvor de så vil hen, blandt andet fordi filmen er sat i 94, og Kurt Cobain er lige død, så det er jo naturligt at tage til Seattle. Så samler de Selma Blair op, som er en tidligere luder, som har stjålet alle skoene fra bordellet. Ja, det er en lille sidehistorie i filmen. Og de samler også John C. McGinley op, som også er pusher. Hans karakter er jo det mest geniale i filmen. Det er så over the top, at det bliver helt genialt til tider. Filmen er en god blanding af humor og seriøst drama. Mest humor. Den fungerer faktisk rigtig godt. Den har en del overraskende twists. Den er lavet højst sandsynligt independent, fordi den gør nogle ting, som man ikke normalvis ser i Hollywood. Ting jeg ikke vil spoil her. Fordi jeg synes, folk skal se den. Jeg var faktisk ret godt underholdt i den halvanden time, den varede, og på den overraskende måde, fordi den film, jeg aldrig har hørt om. Og det er en overset perle fra det sidste årti. 3,5 af 5 til den. Jeg vil klart anbefale folk at se den. Især hvis man er til de lidt, ikke Hollywood-film, men sådan lidt ud over det. Billedet. Til det er en så billig produceret film, så det er faktisk ret godt. Der er ikke så meget at sige. Det er lidt ligesom så mange andre film. Det er godt. Uden at være super. Uden at være dårligt. Sådan en blød mandvej. Det er klart. Det er sådan... Ja, så godt er det ikke. Det bliver aldrig sådan over... Særlig meget over middel. Det er sådan mere middelmådigt. Men det bliver aldrig dårligt. Så 3-5... til billedet. Lyden, det er det samme. Der er ikke ret meget lydfordeling. Der er få scener, hvor man forventer, at lydfordelingen er der. Den er der. Dialogen er dog skarp og centreret. Så det bliver til 2,5 af 5. Altså, det bliver aldrig dårligt, men det bliver heller aldrig meget mere end det. Ja, ekstramateriale, der er bare en pisse dårlig menu. Ikke meget mere end det. Menuen virker, men den er kedelig at se på. Og hvis det er det eneste, man har at byde på, bør man gå lidt ud af den. Vil jeg anbefale, at man køber den? Ja. Det synes jeg. Man kan finde den billigt. Det er en udgivelse, som måske er svær at finde nu. Men render man over den, så vil det være til en 20'er. Eller 25 måske. Så er det klart, de penge værd. Fordi jeg synes, det er en overset film.